Nøj. Det er godt nok længe siden, vi har været herinde. På lige overveje, vi er virkelig ikke særlig langt med vores by i forhold til, at vi har holdt så lang en pause fra Minecraft. Og velkommen tilbage. Og jeg har lige tænkt på noget. Og jeg tror, det var noget, jeg havde bygget, men... Zoom! Det har jeg lige glemt. Vi skal simpelthen have gjort noget ved det her. Det er simpelthen ikke i orden, at den her by ser så kedelig ud. Vi har bygget et hul i jorden. Fedt. Det er faktisk meget fedt, hvis man lige tænker over det. Det kan være, at man lige kan dekorere det lidt mere, så det ikke bare sådan flat. Vores bier er her stadigvæk. Det er faktisk noget af det fedeste, jeg har dekoreret, føler jeg. Sådan indtil videre. Polypolar! Hvor? Okay, han er stadigvæk. Fint nok. Jeg er lige bange for, at jeg har mistet dig, Polar. Åh, de små grise. Det er godt nok længe siden, jeg har set jer da. Er der ikke rigtig nogen, der fodrer jer mere? Det gjorde heller ikke i forvejen, så. Jeg har masser af græs. Fint. Var det bare mig, eller er der kommet flere af de her Iron Golems? Nøj, jeg fik faktisk lige hurtigt chok. Jeg har lige glemt den her kanin. Men det vigtigste af det hele er den her skideskilp. Det er den ikke. Skildpadden, den er ikke klikket ud endnu. Hvad fanden sker der? Pis skildpadde. Her kommer jeg rigtig tager dig til fange og prøver at give dig et fedt sted at bo. Og den gider bare ikke tage imod det. Jeg ved ikke, om det er fordi, at den skal den længere ud på kanten, eller hvad? Nej. Hvad skete der? Nej. Sådan. Jeg troede seriøst lige, at jeg kom til at dræbe det hele. Jeg ved ikke, om det er fint, at jeg skal have mere vand, eller hvad fanden sker der? Nå, men det, jeg kommer til at tænke på at se herinde, det er simpelthen for dårligt, at der ikke er blevet bygget noget som helst herinde. Noget, jeg godt kunne tænke mig, det er simpelthen en statue. Sådan en rigtig stor egyptisk statue af et eller andet. Og noget, jeg godt kunne tænke mig, at der rende rundt herinde, det er katte. Fordi i Egypten, der var katte nemlig guder nærmest. Derfor kunne det være fedt at bare sådan breed en... Måske bare breed en masse katte, som render rundt herinde. Fordi nogle gange, så skal man altså bruge katte til farms og sådan noget. Så det kunne være ret fedt at få en masse katte til at bare rende rundt herinde. Og ligesom, så er det deres sted. Yes, hello there, Honak. Sling soon, Honak. Og selvfølgelig også gode gamle Simon Supreme. Jeg kan godt huske, den hedder Simon, men jeg havde faktisk lige glemt Supreme. Lidt mærkeligt. Okay, lad os gå ned og sove, og så starter vi simpelthen på en frisk ny dag. Det er nemlig på tide, at vi bygger lidt videre her på vores lille ø her. Ja, det er ikke den serie. Det minder mig også, det skal vi snart spille noget mere på også. Ui, kæfter langt ned. Fordi jeg vil gerne begynde at bygge den her lille sti her. Og ved I hvad, nu fjerner jeg simpelthen det her. Det her har været her, siden vi begyndte at bo her til at starte med. Det er grimt. Der er ingen grund til, det her er her. Og der er heller ingen grund til, at du er her. Fordi, på se, hvis vi begynder sådan at grave lidt ud her, så vil jeg gerne have stien, den kommer til at fortsætte. Hens med... hens. Okay, vi starter fra pyramiden af, tror jeg. Sådan der. Og så starter stien. Okay, hvor er midten? Så vi skal have en sti, der er... Det var overhovedet ikke midten. Fire bred sti, hvor der var plads til alt muligt fedt. Altså, som kan ligge ned i jorden. Så det ligner en sti. Det her, det er ikke en sti. Nu hvis jeg for eksempel gør sådan lidt rundt omkring her, så kan vi altid fylde det lidt ud. Jeg tænker, det godt kunne være noget af det her, sådan sandstone-agtige ting, og så også en hel masse andre ting. Så jeg allerede nu... Ja, okay. Ikke allerede nu, men det begynder sådan at sige ligne lidt. Okay. Meget lidt. Oh, ja. Det her også. Ligner en byggeplads hele mit world. Og det er ikke første gang, jeg siger det. Sand. Masser af sand. Jeg vil gerne have det her texture til at komme op af. Men hvis jeg gør det her for eksempel, og laver sandstone stairs, så kan jeg gøre sådan der. Det var smart. Okay, nu vil jeg lige prøve at se, om jeg kan finde et eller andet sted. Jeg har jo i princippet det her spot herhenne. Et eller andet mærkeligt sted. Der, hvor jeg har hugget en masse sandstone. Og nu skal vi have en masse mere. Så er det bare gået i gang. På det. Jeg troede, jeg hørte en eller anden mega mærkelig lyd. Så prøver vi bare lige lidt her. Ved du hvad, de her kaktuser, væk med dem. Hvad fanden laver de her? Det er kun ikke engang, vi skulle bruge det der farve, men det har vi ligesom brugt jo. Så fortsætter vi bare. Og så kunne vi få den til at flugt med det her. Fordi det er lidt irriterende, at man ikke rigtig kan løbe igennem sådan her mere. Den der, det var ikke lige meningen. Den passer også lige med, den er fire brede. Sindssygt. Se, hvis man så gør sådan her rundt omkring, det er det pissegodt. Ikke lige sådan her. I hvert fald også lige sove, kan jeg se. Det kan man heldigvis godt. Så man kan få det til at ligne et eller andet pænt her. Vi skal også have nogle andre blocks imellem. Det er bare lige så for sådan... Hvad fanden? Han render rundt med et sygt svær. Ui, shit, han skader hårdt. Nej, han skader hårdt. What? Han skader sygt hårdt jo. Wow. Birch saplings. Jeg tror, det her det virker med saplings. Eller birch saplings. Hvis jeg gør sådan der... Gør sådan her. Ja, okay, det gør det. Sygt. Lad os prøve, så vi kan få nogle birch saplings. Det kan tage godt nok kæft, de bruger mit bone meal, mand. Den æder det bare, mand. Hvad fanden? Men heldigvis så virker den her stadigvæk. Det er jeg rimelig glad for. Kæft, det var godt nok ikke særlig mange træer, vi fik nakket da. Det var kun 16 træer. Det kunne jeg lige skulle have hugget selv nærmest. Okay, der var 60 stykker. Det er til gengæld rimelig dårligt af mig, at jeg stadigvæk ikke har bygget den skide bone meal farm. Men det er simpelthen, den er virkelig besværlig. Jeg føler, at den kræver vold meget i forhold til, hvad sådan den giver-agtigt, eller hvad man siger. Men for at se, så tænker jeg, at man kunne fyre nogle af de her bird saplings ind her. Eller saplings, planks. Det vil se ret pænt ud, tror jeg. Men det er stadigvæk de der lyse toner, det kan jeg godt lide. Og vi skal også have lidt mere sådan natur ind. Jeg må i hvert fald gerne blende sådan lidt ind. Så det er meget fedt. Altså, det ser meget mere federe ud nu, end det gjorde før, for eksempel, at det bare var sand, selvfølgelig. Det kan også godt være, at der måske skulle være gået lidt i stykker nogle gange sådan.
ved bare ikke lige, hvordan det skal se ud med det her. Det kan være, man lige kan... Ja, det skal vi nok fikse. Det er slet irriterende, at den her den er sådan gået totalt i stå, når jeg brugte så lang tid på at bygge den, men det er åbenbart sådan, det er nogle gange. Nu er man nødt til at gøre det her manuelt. Oh, shit. Åh, nej. Åh, jeg har lige glemt, det var net, og jeg har ikke flere raketter. Gris, hjælp mig for satan. Det er nu, I skal hjælpe, gris. Ud. Åh, sådan der. Okay. Begynder da at ligne et eller andet, synes jeg. Men hvad? Det ved jeg sgu ikke. Altså, indtil videre ser det da meget nice ud. Jeg skal bare lige stadigvæk have fundet ud af, hvad jeg lige gør for ligesom at dekorere det lidt. Øj! For satan, den er ved at gå i stykker, mand. Efficiency 5 og Fortune 3, det skal jeg fandme ikke bare miste på grund af noget sand. Det er også mærkeligt, at vi stadigvæk har diamond tools, er det ikke rigtigt? Åh, nøj! Hallo! Lad mig lige få en chance for at komme herind. Kæft, det er længe siden, vi har været her, mand. Hvor er det simpelthen, jeg stadigvæk kan huske at lande sådan nogenlunde sikkert? Ah, smooth. Okay, og sweeping edge, jeg har stadigvæk. Så skal vi have den der over den anden hånd, og så går vi bare mørk. Åh, chok. Det er også fedt, den her, den bare stadigvæk virker. Okay, nice, mand. Nu er Bloodhunter, vores skål og vores vasil. Den er fandme good to go nu. Det er så smart, det her. Pew. Hvor lander jeg? Jeg tænker, jeg lander på ægget. Åh, nederen, hvis jeg gjorde det. Der er noget, jeg gerne vil have lagt på, og jeg tænker bare, det er sådan en god gammel oak leaves, lige for at give det lidt liv. Men ser det så for mærkeligt ud, hvis der er det her? Næh, egentlig ikke. Eller hvad synes I? Jeg synes faktisk, det er meget cool. Jeg skal bare ikke ind over sådan der, og det går ikke. Ja, det giver sgu lidt liv. Jeg synes faktisk, det er meget lækkert. Det gør vi sgu. Ej, de er skide creepers. I overalt. Jeg ved selvfølgelig ikke, om jeg vil have noget til at være ude i siden her pyramiden på et tidspunkt. Men lige nu, der er det her i hvert fald her. Jeg synes faktisk, det er meget pænt. Det er sådan lige for at ramme det hele ind sådan, så man ikke bare løber på det her. Så ved man sådan lidt, at der er faktisk en path her. Det giver sgu lidt liv med lidt ekstra farve i sådan. Men de her huller, synes jeg, er så heller ikke så meget om. Det kan godt være, at vi lige skal fjerne dem. Så jeg kan egentlig godt fjerne det her lidt også. Så måske bryde det lidt op. Jeg kan nok ikke gøre det så meget hernede. Eller kan man? Det ser lidt pænere ud, når der er sådan lidt mere tekstur i det hele, synes jeg. Så vi forbedrer vores by. Det er jo det, der er meningen. Vi skal have den lidt mere sådan fresh. Ja, så kan vi nemlig putte lidt der. Ej, det bliver fandme godt, det her. Det er hernede, så kunne man nemlig gøre det sådan her jo. Gør jo ikke noget. Her måske. Heller ikke overdrive. Stille og roligt, stille og roligt. Ja, stille og roligt, sådan der. Sådan der. Det er simpelthen en nem måde at pynte på det her. Altså bare sådan lidt blade. Og så har jeg også lige dem her. Sandstone walls, som måske kan komme op en gang imellem. Kunne jo eventuelt være her. Nice, man. Så ved vi i hvert fald, at vi har sådan lidt en skabelon til, hvordan de her de kan se ud. De her fede stier her. Især hvis man lige kigger her på pyramiden af, så kan man godt se, at der er lidt mere sådan... Der er lidt mere gang i den her endnu. Og heroppefra... Ej, kæft, det her pyntet. Det var virkelig bare alt for plain. Alt for lys farve her. Ej, hvad? Jeg ved, hvad der mangler. Lanterner, sgu da. Lige hvad en der. De kunne jo sidde på dem her. En lille lanternebæger her. Det er meget hyggeligt. Høves ikke lige altid at sidde på. Det kan også være lidt ved siden af. Kunne også være, at man kunne bygge det lidt rundt om sådan her, så det ikke behøves at være totalt fuldstændig ligeagtigt. Det giver måske lidt mere sådan dybde. Bare lige en dybde med cobblestone her. Det er chiseled. Det kan nogle af de her nemlig også stå der i stedet for. Okay. Jamen, jeg tror egentlig, jeg vil prøve, så jeg kan fortsætte den her sti. Sådan lidt viben over til det her. Det prøver jeg lige at gøre hurtigt. Okay. Altså, nu er jeg sgu færdig med den her sti. Prøv lige at overveje det. Det ser ret fedt ud, synes jeg. Det er meget mere sådan personligt, end bare sådan sand. Det var faktisk sådan her, jeg havde tænkt, at det skulle se ud. Så det er perfekt. Det er jeg virkelig, virkelig glad for. Og så når vi på et tidspunkt skal måske... Lad os lige prøve at flyve herhen, for eksempel. Den her vej. Eller vi skal have connectet den her også med det her. Og hvis vi skal hen til... Det her udgravning her, som vi også skal have gjort pænere over hele vejen herhen, skal vi faktisk også have den her sti på et eller andet tidspunkt, når vi kommer dertil. Der er stadigvæk lidt tid endnu, så det behøver vi ikke tænke på lige nu. Men det vigtigste er, at vi lige fik startet på den her sti. Og det her lille projekt, det tog seriøst en time og 20 minutter. Så tror der fandes, jeg ikke kommer særlig langt med min by. Men ja, jeg er i hvert fald godt tilfreds. Det ser virkelig pænt ud. Og nu begynder det at blive nat, så nu kan vi faktisk se, hvordan det ser ud, når det er nat også. Ta-da! Nej, det ser fandme pænt ud. Kæft en upgrade, min desert lige pludselig fik, var. Det er da helt vildt. Nu mangler vi bare lidt herhenne, måske. Det kunne være ret fedt at få sådan nogle gold pillars, måske i sådan... Pillars. Og så kunne jeg også sygt godt tænke mig at få lavet en statue herinde. Det ville være så fedt. Og så den her sti, den kunne selvfølgelig fortsætte sådan rundt om her. Og så ud den anden ende, måske. Så der er to indgange. Eller bare rundt om herinde. Det tror jeg... Nej, ved du hvad? Rundt om herinde, det er fint. Men ja, jeg er i hvert fald mega tilfreds med den her sti. Det er virkelig, virkelig tilfredsstillende at kigge på. Og det får mig virkelig lyst til at lave den her sti om. Fordi kæft, jeg synes godt nok, det her det er grimt. Der er også noget, der irriterer mig lidt ved det her, at den er sådan firkantet. Det var ikke lige meningen, skulle være det, faktisk. Men det blev det, fordi det var det, der var nemmest. Og nogle gange, så skal man tænke på, er nemmest fedest? Nej, det er det sgu ikke. Nogle gange, så skal man virkelig gøre det svært for en selv, som jeg gør tit. Og selv, når jeg gør det,
Så det er ikke engang sikkert, at det bliver fedt. Men den her gang, der tror jeg faktisk, at jeg har lyst til at lave det her lidt om. Hvis jeg skal være herinde, og jeg skal være bygge alt muligt, så skal jeg være inspireret. Og det bliver ikke en firkant nede i jorden. Men måske en cirkel nede i jorden, det kunne måske... Jeg ved det ikke. 1, 2, 3, 4, 5. Så siger vi 1, 2, 1. Ja, okay, så cutter man nemlig den her hjørne af. Som I kan se. Sådan der. Fedt. Nu er den faktisk... Nu er det sgu en cirkel. Så skal vi bruge en masse sten. I kan se, det kommer til at se lidt pænere ud med det her. Det kan også godt være, at det bare kun er overfladen, der skal være rund. Og så hernede, så er det sådan firkantet. Så spilder vi ikke sådan helt pladsen. Men hvad skal der så være her? Det er jo så det, der er spørgsmålet. Prøv lige vent. Hvis nu jeg for eksempel bare gør sådan her. Det kunne man faktisk godt, det der. Men der er ingen grund til, at vi spilder så meget af det her. Sådan der. Nice, det var alle hjørner. Så kan vi fortsætte ovenpå igen. Så skifter jeg lige alt det her ud med det her i stedet for. Og sådan der. Fedt. Det ser sygt ud. Nå, nu er det lige tid til at sove. Så ja, det her ude, det skal vi nok have fundet ud af at få fjernet på et eller andet tidspunkt. Man kan i princippet gøre det længere ned her. What? Hvorfor kan man det? Hvorfor kan jeg det her? Ja, okay. Derfor. Okay, så det vi gør nu, det er, at vi lige laver den to høj. Det går lynhurtigt her. Og jeg vil bare lige sige, at det, som jeg sidder og bygger lige nu, det er ikke noget, jeg sådan tænker... Men det er simpelthen noget, jeg har fundet på nettet, og jeg synes virkelig, det så mega fedt ud, og det passede lige ind her, synes jeg. Så derfor bygger jeg det. Og hvis jeg har lyst til at vide, hvordan man bygger det, tjek ned i beskrivelsen. Kører vi sådan her. Vi skal have en trappe op, nemlig. Vi kører noget det her. Sådan der. Nej, så gør vi sådan her. Får lige lidt sider på. Og jeg starter bare med dem herude. Helt ude i siden. Og så her, hvor vi ikke har gjort det, så gør vi sådan her. Fordi så passer det bare perfekt. Så gør vi det over på den anden side, som er der og der. Og en der og der. Nej, skulle jeg jo se, hvordan det ser ud. Hæft, mand. Prøv lige at se. Det synes jeg fandme var en god idé. Også jeg kan godt lide, at man lige kan se det her. Sådan, at det lige går ned her, som om det holder det oppe. Det synes jeg er ret fedt. Hæft, mand. Oh, cobblestone. Cobblestone walls, det er dem, vi skal have. Hade? Ikke, vi hader ikke walls. Okay, vi skal simpelthen have nogle walls ude her i spidsen. Og jeg ved ikke, om I kan gætte, hvad det er, jeg kommer til at lave, men det kan I finde ud af senere. Dem der. Dem der. Det skal sgu nok blive godt, det her. Skal vi have 1, 2, 3. Og det skal vi have gjort på alle sammen her. Så, men vi fik simpelthen lagt det her på, og det begynder allerede sådan at ligne lidt. Noget, eller et eller andet i hvert fald. Det kan faktisk godt være, at jeg lige begynder at hente noget, der måske hjælper mig lidt mere, end det her lort, jeg har gang i. Pas det herinde. Nej, hvad fanden? Hvor man skal have folding? Der. Så skal vi lige have to mere på her. Blup. Hæft, den bliver godt nok høj, den her egentlig. Så fik vi simpelthen lige lagt endnu et lag på, og så er vi klar til det næste. Det her, det er tæerne. Sådan. Så skal vi have en slap på den der, og... Så skal de to ud her, og det er åbenbart ind mod midten her, som I kan se, ind i de her store, ind mod de fem lange her. Og det skal vi egentlig gøre på alle sammen, ud over den der vej. Og her vil jeg sådan, Her vil jeg anbefale, at man bygger sig op i midten, så man lige kan nå begge to, ellers er det godt nok en træls proces. Og sådan der. Så, fedt mand. Ej, nu regner det. Hvorvej, nu ligner der også en ordentlig byggeplads, det her, på grund af det her stillads noget. Okay, vi skal i hvert fald have lavet en ud der, en ud der, og ikke sådan der. Så skal vi have sådan en der, og en der. Stop. Sådan en hjørne en her, sådan der. Åh, sygt. Jeg vidste ikke engang, man kunne det her. Man lærer sgu noget hver dag, man spiller Minecraft, du. Næsten hver dag. Okay, næsten hver år for mig, tror jeg. Så skal vi have et slap der, og så fjerne den her igen. Fedt. Jeg venter lige med at ødelægge det her, indtil jeg finder ud af, at jeg sikkert skal bruge det lige om lidt igen. Men vi skal bare gøre det på samme rundt om alle hjørner her. Fedt. Jeg tror faktisk, det var det. En blok der. En blok der. Men hvad? En blok der. Og en blok der. Kan det passe? Kan det være sådan der? Så en blok der. Det ser da rigtigt ud, gør det ikke det? Blok der. Blok der. Blok der. Blok der. Ja, sådan der. Sådan der. Er den ikke connected hele vejen rundt nu? Jo. Så skal vi have vores oak slabs, som er her. Og så skal vi jo hele vejen rundt, åbenbart. Hvilket er fair nok. Det tager ikke så lang tid, fordi vi er færdige lige nu. Og det skulle også blive mørkt. Det er egentlig rimelig vildt, det tog så lang tid, men det er fordi, jeg har lavet et eller andet forkert et eller andet sted, så det fikser jeg lige. Men nu skal vi simpelthen sove, fordi det er igen, som sagt, blevet mørkt, og nu kan vi endelig slippe væk med den skide regn. Og kæft, der er der godt nok gang i jer, hva'? Væk med jer. Pst, væk. Ej, nu brænder jeg. Okay, vi skal faktisk have en masse nye slabs, så det har jeg lige lavet. Og så skal vi i princippet næsten gøre det samme igen, vi lige har gjort. Og det er egentlig bare at fortsætte rundt om igen. Sådan her.
Så laver vi lige en lille bitte lag her, ligesom en lagkage. Åh, jeg går lidt uden lagkage lige nu. Sådan en god Otello-lagkage. Det synes jeg den mest froderen lagkage ever. Hvad sådan det? Mega jydekage, faktisk. Sådan alle jyder kan lide Otello-lagkage, er det ikke rigtigt? Skriv lige ned i comments, hvis du er jyde og ikke kan lide Otello-lagkage. Hvorfor er der noget, der virker mærkeligt her? Hvad er der gået galt? Shit. Hvad er den her? Nej, hvad? Hvad er der sket? Åh, sådan der, okay. Sådan der. Så skal vi have lagt nogle flere slaps på, åbenbart. Her i hjørnerne her. Altså igen, jeg følger bare guiden. Jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg laver. Så skal jeg sige der. Og der. Og selvfølgelig også der og der. Og nu skal vi rundt om her. Og så skal vi egentlig bare rundt om, altså sådan, lave et lille lag mere her. Ligesom en god gammel, igen, Otello-lagkage. Nu håber jeg godt nok, at jeg har nok slaps til det her. Det tror jeg ikke, jeg har. Jeg skal nok lige have fat i nogle flere, men det tager vi til den tid. Okay. Nå, okay, jeg havde mange. Glemte, hvad jeg sagde. Okay, så skal vi på et lille lag mere op her. Oh, wow, en smooth landing. Landing? Shit, det var ikke så smooth en landing. Landing igen. Hvad fanden laver jeg? Så nu gør jeg noget, som der stod, jeg ikke skulle. Men nu gør jeg det. Blip. Jeg laver sådan nogle stairs inden her. Blip. Bare lige for at udligne det. For jeg tror, når man kigger nedefra, så tror jeg, det ser lidt mere fedt ud, hvis det bare var en blok, der var der. Så skal vi have stairs på der, der, der og der. Så skal vi egentlig have en blok på ved siden af. Og det var godt, jeg tog lidt ekstra træ med her. Kæft, ens inventory bliver bare voldrodet. Altid. På der. Og det fortsætter vi med at gøre alle steder. Og så skal vi have blokke igen her, og igen så laver jeg bare de her stairs, fordi at jeg føler, at det giver lidt mere dybde under. Så trapper her igen, og så tager vi lige en blok her, og en blok ovenpå, var det sådan? Jo, tror jeg. Og så tager vi vores små cobblestone fence. Blip. Så skal vi op med vores den her. Den her. Normale fence på. Sådan der. Så er det nemlig meningen, at jeg lige vil sætte den på der. Jamen, vi er faktisk done. Og lad mig lige prøve at se udefra her, hvordan det ser ud. Nej, prøv lige at se sådan en lille hytte her. Det er fandme genialt, mand. Det er i hvert fald meget pænere end bare det her hul ned i jorden, som I kan se. Som faktisk er blevet meget fedt at kigge på nu. Det er cool. Det er jeg faktisk blevet mega tilfreds med. Ja, det ser sgu federe ud, at der lige er nogle stærre der. Så det giver lidt igen dybde. Kan vi vide, hvordan det ser ud nedenunder? Okay, er vi klar? Da-da! Prøv lige at se. Vanvittigt fedt jo. Altså, vores by begynder fandme at ligne noget, mand. Det er med så lækkert. Okay, jamen mega nice. Vi har virkelig fået oppet vores by meget mere, end vi faktisk har gjort alle andre afsnit, faktisk, føler jeg. Vi har bygget lidt mere sådan pænt, noget vi har upgradet lidt. Og det her, det føler jeg godt, vi kan på en eller anden måde få væk. Jeg ved ikke lige, hvad synes jeg skal være ude i siderne her. Men lad mig lige flyve rundt og lige kigge. Og så kan vi lige prøve at se, hvordan det ser ud herhen igen. Ej, hva? Det ser fedt ud. Og hvad med den nye lille addition herhenne? Hold kæft, det er fint, mand. Det bliver eddermame ikke bedre, end det vi har gjort. Jo, så skulle vi være færdige med byen, men det bliver vi ikke lige foreløbig. Så tusind tak, for at I så med, og tak fordi I gider at se det her stadigvæk. Vi ses. Måske lige, hvis jeg ikke lige styrter her.